at Sønderborg fejrer sit 100-års jubilæum, synes man i ringriderkomiteen, man vil gerne gøre et eller andet. Man vil vise byen og give noget symbolik for, at vi er sådan set dem, der har den største ringridning i Sønderborg. Man gik til Hans Pauli Olsen. Der er 2 brødre på Færøerne, der er kunstnere, ligesom vi møder 2 andre brødre senere. Og Hans Pauli Olsen, han fik til opgave at lave en ringriderstatue i Sønderborg. Og det er det, vi ser her bag ved os. Og den har det i sig, som jeg synes kunst skal have, for at det har nogen betydning. Den sætter ting i gang, den får folk op på dupperne, og de begynder at skændes og diskutere og sige, den der statue, væk med den, den er rædselsfuld. Soklen er alt for stor, siger nogen. Nej, og hesten er alt for lille, siger nogle andre. Den vil vi ikke have stående, og så den anden halvdel af byen siger, jamen det skal I da ikke begynde at brokke over. Vi kan godt lide den statue. Og så sætter det ting i gang. Det må være meningen med kunst, i det åbne rum i en by, at folk kommer til at diskutere. Noget de ikke gider diskutere, noget de bare går forbi, uden at lægge mærke til det, det er jo ligegyldigt. Så skal vi ikke bruge en masse penge på det, så kan vi undvære det simpelthen. Og ringriderstatuen, den har det, som jeg mener skal til for at lave en ringriderfigur. Den har nemlig i soklen hesten i galop. Det er det drejer sig om, når du rider igennem ringen og skal fange den, så skal du galoppere. Du kan ikke komme i trav eller lunde eller noget. Du skal være i galop. Og så har det pigen op på toppen, hvor hun sidder i venteposition. Og det er nok det, de bruger mest tid på i ringridning. Det sidder og venter på at få lov at ride igennem den der. Det går 80% eller 90% af tiden med. Så den har det, der skal til, synes jeg, en galop og en stillstand. Og den er utrolig fin. Jeg kan godt lide den, og den er så ens på begge sider med galoppen der. Så kan jeg godt lide byens uartige drenge. Ikke dem, der laver hærværk, men dem, der er kvik og gør noget. Og hvad er det? Jo, en aften eller en nat for 10 år siden eller sådan noget, der er de kravlet op på skuldrene af hinanden. Nogle knægte, vi ved ikke, hvem det er, men vi kan begynde at gætte, ikke sandt? Og så har de taget en spand hestmøg, og så har de vendt bunden i vejret på spanden, og så lå der en stor stak hestmøg bag ved hesten heroppe. Og så når der kommunen, de kom i løbet af formiddagen, og så blev de selvfølgelig fjerne. Det er da fedt, at nogen gider bruge tid og kræfter på at lægge hestmøg op bag ved hesten deroppe. Kan I ikke se det? Det er der alle tider. Så noget, det har jeg en stor sympati for. For de har jo ikke lavet noget hærværk. Man kan jo bare fejre den sammen og fjerne den, og så er det væk.